Jamen, jeg hedder Trine Ottosen, og jeg har lavet en udstilling, der er taget, billederne er taget på Inde Høje. Og så har jeg så bearbejdet dem lidt, sådan at jeg har lagt lidt Grønland og Peter Frøken på, fordi det var sådan lidt temaet i forhold til Otto Paludans med hans musketer inde ved siden af, Peter Frøken. Og i stedet for de sædvanlige farvebilleder, så har jeg valgt at lave sort-hvid. Og dertil har jeg lagt klippet Peter Frøken ind i et par stykker af dem. Udstillingen den hedder Simiutak, og det betyder ø. Og der er 7 billeder, og de billeder er til salg. Og hvis man skulle være interesseret i at få sådan en sammenblanding, collage, fusion af Grønland og Højre, Peter Frøken, så kan man henvende sig heroppe i Tolboen på første sal. Hvis ikke jeg er lige her i lokalet, så sidder der nogen inde i kunstforeningens lokale og kan hjælpe med det. Ja, det her billede, det er igen sådan et slettebillede, hvor man kan se den her statue, eller hvad hedder det, af Peter Frøken, som Kørner har lavet. Der ligger Peter Frøken og tager en middagslur. Det var hans yndlingssted til den slags. Og jeg forestiller mig, at han ligger og drømmer sig tilbage til Grønland, fordi det netop er den her store slette, måske den grønlandske indlandsis, der ligger derude af. Og så valgte jeg så at gå ned bagved, fordi det gav sådan et perspektiv med hans øjne. Så er der det der med, at jeg har lavet billederne i sort-hvid. Vi er jo vant til at se en høje i farver, grønne farver. Men der er sådan lidt med Peter Frøkens tid, der var, altså der fotograferede man i sort-hvid. Så det bragte jeg frem, og så synes jeg egentlig også, at så hvis man tænker på Grønland, så er det sådan lidt, sort-hvidt. Jeg har i hvert fald hørt, at når man flyver over Grønland, så er det hvidt med sorte sådan prikker. Så det var sådan også lidt tanken med at lave det sort-hvidt. Ja, billederne er taget her i sommer i juni måned, og lige netop det her, det har jeg taget, fordi at der har vi den der store slette. Der er jo sådan flere steder, hvor der er de her store vidder på Inde Høje, ligesom på Grønland. Og så har jeg lagt Peter Frøken ind og kaldt billedet for ekspedition, fordi jeg synes, der er så meget opdagelsesrejse i det her. Hey, hey.